simpelthen, han har også det der sorte lig i sin ligskær. Jeg tror simpelthen, det er han den der, der. og så den tæve der, som med tædet. Det er som piver. Det er der han, det er der ikke en han, vel? Nej, Det er hunden. Kun. Lille tyk mouse. Pivdyr. Mor, hjælp. De tager mig. Mozart er fint derinde, eller hvad? Ja. Ja, så der er god stykke tid. Ja. Jeg kan huske Malte i sin tid, da I bare lige kom ind, altså da I kom. Jeg kan ikke huske, om I eller hvad I gjorde, ikke? Og så jeg lige lukker hunden ud, ikke? Og så, ja, både Malte blev forskrækket, og hunden blev forskrækket, ikke? Og så stødte I lige sammen herude i døren, jeg ved ikke, om I kan huske det. Ja. Og den sidder simpelthen i mig stadigvæk, den der 0. Jeg skal altså bare ikke lige komme på den måde.